Hej, det er Lejlas Jul fra Home in Zambia. Vi er rigtig glade for at kunne hjælpe vores kunder videre her i livet. Og vi siger tillykke med handel til Trine, som bor herinde bagved på Indebærvej 10 her i Vosko. Og så vil jeg gerne byde jer velkommen til min kollega Kasper. Hej, jeg hedder Kasper, og jeg er ny ved Home in Zambia, men gammel i går i mælerfaget. Jeg bor her i Vosko, og jeg håber på at møde jer herude og kigge på jeres boliger og hjælpe jer videre i livet. Ha' en dejlig dag. Hej.